Så vi har disken, vi skal kaste her, en super god all-round disk fra Innova her. Og for at kaste den her disk korrekt, så er det vigtigt, at man holder rigtigt på disken. Og det gør man ligesom, man holder på en ske eller en gaffel. Når man lægger disken ind i hånden her, så lukker man hånden sammen omkring disken, som om det var en ske eller en gaffel. Så tager den cirka en centimeter inden for diskens overside, og så ruller man fingrene rundt om her. Det hedder et forgreb. Hvis man vil have mere knald på, så lægger man fingrene ind i kanten på disken her. Det hedder så et powergreb. Og nu skal vi kaste det her fra markeringslinjen, og så cirka en 70 meters penge frem ned til kuen dernede. For mig der er der ikke så langt, så jeg vil holde det her forgreb. Men ellers så kan man holde det der powergreb. Og man må gerne tage tilløb til op til sin stance der. Så nu kan jeg prøve og så kaste det derned. Den kom i hvert fald ned. Den drejede lidt. Kom lidt længere også.